اليوم احلى بنيه بحياتي شفتها. صحيح؟ والله تخبل. خديها جوا. احرق مياه. نايس. بينتبه معي اوكي؟ ايه تبول. روح حطك. واخر. لا ترسم. هل ترسم؟ ما واحد. كيف تبقى انا قاعد. ادريتي لوكسوس. ملح. ايه هو. ولا يروح. خلاص نجيب بعد. اعطيني هاي اللي رحنا ودي. قاعدين من فين فيلم عسكري ما صور شوي صور. كيف سيف؟ بدك تصور. لا كيف سيف؟ بوكيا. صور. Vi sætter den ikke på YouTube. Hallo, jeg har sagt den navnene. Vi sætter den ikke på YouTube. Vi har sagt save, baby. Sådan der. Der findes mange ting. Det er noget der. Sådan der. Kan du se indens skønhed? Sådan skal det være. Hold mig. Så varmer vi lige hotdog. Varm hund. Jeg elsker varm hund. Det er så lækkert. Især når det er varmt. De kolde hunde, de er mere sådan rødt. Ja. Men hvis nu det er den. Det lugter vildt dårligt. Er det varmt der? Det er papir. Er det ordentligt let? Ja, lad være. Du bliver fyldt med aske. عادي. Jeg skal nok sove i. Jeg går direkte over til Samu hjem. Ikke det, jeg skal over til min mors arbejde. Fordi at min lillebror er derovre. Jeg siger bare, at jeg har lyst til at komme hjem i dag. I stedet. Jeg se for Sygt det lugter. Dårligt for lungerne, men godt for sjovheden. Godt for funny, man. Hvad? Er det far? Ja. Er det rigtig far? Er den blå? Ja. Se, det er ildebrand. Det er ildebrand. Det her, hvordan man laver ægte ildebrand. Se overalt. Der er brændt overalt. Okay, giv mig. Det er brændt overalt. Og se, husk. Det her det er part 1. Næste part skal I se noget vildere. Vi ses. Den kommer snart ind på YouTube.